med at... Nå, hej. Det jeg ville til her, det var at lave sådan en timer. Det var Jakob, der lige mente, om vi skulle prøve at lave øve os i sådan en timer. Det sagde jeg ja til. Vi kan jo prøve, og så kan vi jo lægge den op et sted, hvor vi kan være fælles om og dele den og skrive omkring vores erfaringer med at lave en timer. En timer i OBS, altså sådan en, der kommer til at stå og tælle ned, fra man lukker ind og til at Zoom-mødet starter. Det er sådan en, jeg har tænkt her. Så min baggrund, det er så fredagsgruppen her, og så skal jeg have lagt et ur på. Det har jeg været ude og finde, downloade sådan et ur der fra internettet af. Så det vil jeg gerne sætte ind her. Så jeg gør sådan her, og så ser jeg simpelthen et billede. Og her skriver jeg så, at det skal være ur. Til baggrund. Har jeg sådan et, der hedder foran? Nej, det hedder bare uret baggrunddagen, så vi ikke går i kage med det. Og så henter jeg lige uret. Det her er liggende der. Sådan. Og OK til det. Så det er jo ikke for godt til det, så der må vi lige sætte et filter på. Sådan et grønt skærmsfilter, en kromnøgle. Så den sætter vi på der, og så siger vi luk. Sådan, og så har vi det ur her, vi kan flytte rundt med og sætte hen lige meget hvor vi vil. Det er ikke noget, fordi jeg har noget imod hans flotte logo der, men det er jo sådan et sted, som er lidt smart at have nogle ting i hjørnet der, så det kunne bare være, at vi skulle sætte sig ned til de sure en der. Det var det. Og så vil jeg også gerne have en tekst. Så kan vi ikke bare sige, at vi gerne vil have en tekst der. Den tekst, vi har her, det er en titel til nedtællingsur. Titel til nedtællingsur. Okay. Hvad skete der lige der? Hvorfor fik jeg så et net? Nå, tak. Den er der jo. Whoops. Ja. Men den er jo alt for stor. Jeg skal jo skrive noget i den. Der. Jeg kan ikke se, at jeg kan få fat i den. Må jeg lige få styr på? Nej, nu fik jeg fat i et forkert felt. Og så forsvinder mit webcam, og så slukker vi da bare det. Så siger vi titel der. Det var den der, jeg gerne vil. Hvorfor er den så høj? Eller så, hvad hedder det? Det er helt utroligt. Til figur. Jamen, hvorfor forsvinder den? Er den uendelig lang? Jeg går den helt ned under til. Her er noget grueligt galt der. Sikke noget rod. Den fjerner jeg igen. Prøv at sætte den ind. Fjern den. Ja tak. Der skete et eller andet der. Ur til baggrund. Så vil jeg gerne lave en tekst. Kan det være så svært? Tekst til ned. Tællingsur. Og OK. Gør kilde synlige. Tak. Zoom, fredags, møde, starter om. Værsgo. Tak. Det var det, jeg ville have. Og det er jo alt for stort.
Så det gør vi lige lidt mindre. Så tager vi fat i at flytte op. Det skal vi have til at stå derinde. Hvad er det, der plinger her i det fede? Det ved jeg ikke. Men et eller andet. Det irriterer mig lidt, at det ser sådan ud. Kan jeg bestemme, at så noget der, det skal være, at det skal stå i midten. Vælg skrifttype, indlæs fra fil, ja, ja, men jeg vil meget gerne have og justering, ja, der, centreret, tak, det var det, jeg ville. Og så vil jeg for øvrigt godt vælge en fed skrift. Vi beholder bare den der areal. Sådan. Okay. Så vil jeg sætte den ind. Zoom fredagsmøde starter om. Tak. Og det næste, jeg skal sætte ind, det skal så være den tekst, som bliver til uret, der tæller ned. Så det skal altså også være en tekst. Nu håber jeg, at jeg har styr på det der med tekst. Urets tal. Hører du sådan? Og jeg skal bare stå. Tid. Tiden. Sådan. Okay. Så kan vi se, og den står der og er alt for stor. Den tager vi, skal flytte derned. Og den skal ned og sidde derinde i. Sådan. Tiden. Sidder den midt under der. Og vi skal, det er den der, vi skal fatte. Tiden. Der sidder den. Og så skal vi bruge det der scripts, vi har. Jeg bliver lige nødt til at køre ned her, for det er mit. Mit kamera sad i vejen. Fuld skærm igen. Vi skal have fat i et script, nemlig det, der hedder, det der passer til uret. Den hedder Advanced Timer Lua. Og den skal man altså ud på nettet og finde. Filen hedder advanced-timer.lua. Og jeg tror nok, hvis man googler, så burde man kunne finde den og så downloade den. Og den skal lægges ind der som et script, for at det virker. Man kan også gå på YouTube og få lidt hjælp til, hvordan at man gør det. Den har vi der. Og den sætter vi så til at være en countdown. Og da vi skal bruge den i 10 minutter, fordi man kan jo godt starte det her samtidig med, at Jacob han inviterer til møde. 10 minutter, det er 600 sekunder. Og hvad er så for en tekst, den skal køre fast? Der er ikke de her. Hvorfor er den ikke her? Sikke der noget? Skal jeg smide den væk og hente den en gang til? Det forstår jeg ikke. Overførsler. Tag den der. Læg den ind en gang til. Countdown. Yes. Det er fordi, jeg har brugt den en gang. 600. Hvad kan vi så vælge imellem her? Nå, tekst til nedtællingsord. Tak. Starting soon. Ja, det fik jeg nok. Global timer. Ja. Og start stop. Ja, det her ikke bare godt nok. Vi klikker lige OK og ser, hvordan det så ser ud. Nej. Der skete ikke en. Åh, jo, men jeg fik jo sat den på den forkerte. Kan I se det? Den blev sat på den deroppe. Okay, det skal den ikke. Den skal jo sættes til urets tal. Okay, tekst til nedtællingsur. Der skal ikke stå det der. Der skulle stå Zoom. Møde starter om. Ja. Vi lærer hele tiden. Og så er det tiden, der skal sættes til.
Så vælger jeg tiden der, og så går jeg op og siger værktøjer, scripts, og der, så skulle det være, det skulle være den, der hed urets tal. Ja tak. Så og luk. Og så bliver de alt for store, og så holder jeg alt nede og trækker den ind der. For det er det eneste, vi behøver at kunne se. Og nu slap den. Der var den. Og så flytter jeg den ind. Så den sidder i midten der. I midten af uret. Sådan. Jeg tror, det var det. Så kan man sikkert nok sige start. I det der script der. Start. Luk. Sådan. Så tæller den ned. Og så kan man jo bare sige, at når den er sat til, start den der virtuel kamera, og så kan man hoppe over i i Zoom, og starte sit Zoom-møde og sige, at man vil bruge OBS, så kommer den her ind, og så kommer der til at stå sådan der. Skal vi se, om vi... Nå, der kan vi jo lege lidt med teksten, hvis det er det, man vil. Jeg stopper lige det der ur der igen. Scripts. Start, stop. For at se, om jeg kunne gøre teksten der lidt mere. Jeg laver den større. Og så lægger jeg en baggrund ind, som, hvor gør jeg det? Gør jeg ikke det i egenskaber? Kan jeg ikke lave en baggrund her? Farve og gennemsigtighed. Tekst. Det må være tekstens farve her. Så er vi baggrunden her. Hvis man så vælger en farve her, sort, siger OK til det. Og så man skruer op for den. Kan I se? Kan man se det, at der bliver skruet op og ned for farven der? Altså knalder man helt op, så kan man slet ikke se igennem. Men lægger man den bare sådan der, så kommer teksten jo til at stå kraftigt, og man kan stadigvæk fornemme, at det er et ur, der er der. Sådan vil jeg gøre det. Nå, det var bare det. Hej.